Naturligt, det er... Et toilet er et, man kan tisse og lave lort i. Et toilet slutter aldrig. Vi er mennesker. Mennesket kan se. Mennesket kan kysse. Mennesket kan høre. Mennesket kan få børn. Naturen, det er ikke spiseligt. Kun noget af det. Blomblær. Nej. Blåbær. Blåbær, ja. Hvad har det med en have at gøre? Nøgenhed betyder, at man er nøgen. Man ser mærkelig ud. Og sjov ud. Man ser lidt anderledes ud, end når man har tøj på. Man ser ud, dengang man var lille og blev født. Naturen er udenfor, men naturen er ikke indenfor. Hvis træer og blomster og al naturen var væk, så ville vi dø. Træer kan lave ilt. Blomster, det kan give bier nektar. Det er dejligt bare. Det er bare mere naturligt, når naturen skaber ilt. Og det er mere menneskeligt, når kroppen skaber ilt. Hvis man ikke kan trække vejret før, så kan man dø. Og hvis der hænger noget i luftrøret, så kan man også dø. Vejrtrækning, det er sådan noget, hvor ilt det helst skal ned i lungerne. Sådan en der krop. Man kan også sove uden at snorke. Hvis man har sjovt i øjnene, så kommer man til at sove. Og hvis man skal sove, og man skal tisse, så nogle gange kan man tisse i bukserne. På lejetur, så sover man mest i et telt. Der plejer jeg at sove. Altså hvis jeg har sådan en dyne og en pude. Man kan sove i græsset. En have, det er sådan en, man kan lege i. Jeg hopper på trampolin i min have. En have, det er lige som en terrasse. Hvis jeg skulle have et kæledyr, så skulle det være en hund. Min far, han er blevet væltet af en hund, så han har ikke hår her. Han løb bare, og så hoppede den efter ham og op på ham, og så faldt han. Mennesker, det er et pattedyr. Mennesker, de er opstået af aber. Kom og oplev. Mad. Toiletbesøg. Kæledyr. Abe. Søvn. Nøgenhed. Vejrtrækning. Cykeltur. På Moesgaard